Sonet nummer 3 Amor på Svanen af Karl Plov Vi sidder Amor mellem Svanens vinger. Vi bruger han Apollos fugl til ganger. Han er jo hverken digter eller sanger og slår for spøj kun lyeren med sin finger. På havets flod han er i sit bytte langer og sjældent kun sig op til ædrens vinger men helst omkring blandt rosenbuske springer, og i sit net de unge hjerter fanger. Nej, sanger er han ej af navn og ære. Men det bevidne alle kunstens præster, at andre han at synge nok kan lære. Hvis nu til hende ikke lid du fester, så prøv ham. Du skal se, det dog kan være, at Amor er den bedste syngemester.